Jeg kom meget på havnen, for min bedstefar og min onkel, de var chauffør på havnen dengang. Og jeg var meget med min bedstefar og onkel ude at køre dengang. Og så kom jeg over ved et andet vognmandsfirma i Esbjerg, hvor jeg var sammen med en chauffør derovre i meget af min barndom nede på havnen. Det er nok der, det er grundlagt jo. Og så efterhånden, så var jeg meget med ude at køre. Både med fisk ned til Englandsbåden og til grænsen. Dengang var det jo i Kruså, nu er det jo i Padborg. Men det er nok derfra, at jeg altid har haft interessen for lastbilen. Jeg synes, det er så spændende og fuldt udvikling. Jeg synes, det er utroligt, så stor udvikling der er inden for den område. Mig der, det var jo håndkraft, hvor man havde alt muligt i sæk eller skovl. Det var jo ligesom, hvad for noget arbejde man havde, men det var jo meget håndarbejde dengang. Det er det jo ikke i dag. I dag der er det jo meget med truk og kran og andre hjælpemidler og container og sådan noget. Det var der jo heller ikke dengang. Jo. Men hvad har det betydet for dig, at din bedstefar var chauffør? Jamen, det betød meget for mig, fordi at jeg kom meget dernede på havnen, og han tog mig altid med ud at køre. Og han har altid betydet meget for mig på den måde, at han tog sig tid til at have med os at gøre. Og det er jo ikke, det er jo en anden tid værd i dag, men dengang der havde han jo tid til at have os med ud at køre sådan noget, hvis vi var rundt på havnen efter fisk. Eller der var tid til det dengang, det er helt sikkert. Min bedstefar, han kørte for IC Andersen i Esbjerg, og det er jo et firma, der stadigvæk eksisterer i dag. Jo. Det er jo over 100 år gammelt firma, så det eksisterer stadigvæk i dag. Men allerede dengang da kørte min bedstefar der, og min onkel kørte der også. Men de billeder, du sidder med der, hvad er det for nogle billeder? Ja, dem jeg har i kataloget her, det er så fra en anden vognmandsfirma på Esbjerg Havn, som hed H.M. Lauritsen. Og det var en alsidig vognmandsforretning på Esbjerg Havn på det tidspunkt der. Senere hen, så startede han jo det, der hedder Redningsringen i Esbjerg. Jeg tror, det har været i midten af 60'erne eller sådan noget, han startede det op. Det var sådan et redningskorps med kranbil og sådan noget. Der flyttede vi jo mange både på havnen og lavede meget kranarbejde ude på bedingen, hvor man havde stor hjælp af moderne kraner, hiab-kraner dengang, som kunne tage skrueaksler ned. Det havde man jo ellers gjort med som håndkraft førhen, så det var jo stort beskidt arbejde, de blev fri for, når man kunne gøre det med en kran. Jo. Men lige den bil der, hvad har den været brugt til? Jamen det er en eksportbil, den her. Det er helt klart en eksportbil. Her holder han jo ned ved en grænseovergang, en tysk grænsestation. Og det er noget primitivt i forhold til det, der senere kom, men i dag er der jo slet ikke noget grænseovergang. Der kører man jo bare lige over. Men det her, det er jo længe før vi kom ind i EF. Jo. Det her, det er jo en kølevogn. Men det er jo fra før den tid, hvor man havde kølemaskiner, der havde man jo kun tør is til at køle det ned med. Det var jo ikke så moderne, som det er i dag. Og her ser vi den samme bil med en anhænger. Dengang kunne man jo godt køre med for eksempel to anhængere eller en sættevogn og en anhænger. Og det er jo store forhold dengang, men som jeg har fået fortalt, så det var jo ikke store motor, man havde dengang til at køre med, men når man så havde to anhængere med, så spændte man den ene anhænger af, så kørte man op på bakketoppen og fik parkeret den ene, så kørte man ned og hentede den anden, og så kørte op og koblede dem sammen igen, og så kunne man køre videre, fordi der var jo ikke maskinkraft til at trække dem op over de store bakker jo. Så det har jo været en utrolig,
utrolig kompliceret at skulle køre langt til eksport dengang. Er det Esbjerg-biler alle sammen? Ja, min interesse og min hobby, det går på, at det er Esbjerg-lastbiler, som interesserer mig, og udviklingen inden for transport i det hele taget her i Esbjerg. Jeg synes, det er utrolig meget spændende, hvad der har været i tidens løb. Det er faktisk hele historien, helt fra hestevognen og så op til i dag, hvor man kan sige, at der er jo sket en utrolig udvikling bare i den tid, vi har eksisteret. Det er jo helt utroligt. Også bare, hvad man kan huske fra sin barndom, hvordan alting det blev lavet med håndkraft. Og jamen, det var lige meget, om man skulle køre mursten, så var det jo med sådan en tank, man kunne tage en 4 mursten ad gangen og stå og læse af. Og så i dag, hvor det kom på paller og blev læsset af med en kran, det tager jo ingen tid i forhold til den gang. Jo. Nu snakker vi om hvor man H.M. Lauritsen her fra Esbjerg af, hvor jeg kom meget som barn. Og han havde nogle biler, der kørte fra Stor Slagteri her til Esbjerg til Aarhus med flæsk til eksport. Og dengang der var baconsiderne, de var jo emballeret i sækkelade. Og det blev jo løslæsset ind i sådan en kølebil der. Og når det så kom ned til skibet, så blev det transporteret med transportbånd ind i skibet, hvor der så var havnearbejdere, der lastede skibet derinde. Men når man nu ser sådan et billede som den her, så tror man, det er en kølebil. Det er det også, men der er ingen kølemaskine. Den kasse, der sidder op over førerhuset der, det er faktisk til tøris. Der havde man tøris op, så var der sådan en lille vindmølle, der blæste det der kolde luft fra tørisen ind over, så man kunne holde det nedkølet. Og det var jo den måde, man kørte det på dengang. Så senere, så begyndte man at eksperimentere lidt. Han var faktisk den vognmand her i Esbjerg, der begyndte at køre med container til eksport. Og til at begynde med, så blev der indkøbt nogle treakslede anhængere, som blev spændt efter lastbilerne, og så kørte de jo ud og læsse flæsk i dem, og så blev de transporteret til Esbjerg, hvor de så kom ombord på skibene som dækslast til at begynde med. Her har jeg et billede af sådan en container, der kommer op som dækslast. Man ser her, hvordan den blev løftet af. Og her ser man et billede af den, hvor det er de første containere. De gik over som dækslast dengang fra Esbjerg Havn. Og så frem til i dag, hvor alting blev kørt i kølebiler eller container. Det er jo en utrolig stor udvikling, der er sket inden for bare det område. Hvor har du dog fået fat i alle de billeder fra? Ja, billederne har jeg fået mange steder fra. Jeg har fået hjemme fra min bedstefar. Eller min mor har fået. Jeg har et billede af min bedstefar. Da han kørte hen ved I.C. Andersen. Det er her. Og billedet her, det er jo altså længe før jeg blev født, men det er en amerikansk lastbil, der hed Power White. Super Power White, tror jeg, den hed. Men det var jo en benzinmotor, der kom til landet med, men den kunne ikke holde. Og så B&W, burmester, var en over i København. De har lavet en dieselmotor, de satte i den. Og man ser tydeligt her på kølegrinen, at der står BW. Og billedet, det er efter, hvad jeg har fået at vide, skulle være taget, fordi det var den første dieselmotor i en dansk lastbil. Og billedet, det er håndkoloreret. Fordi at på det tidspunkt, der havde man ikke farvebilleder. Det var jo kun sort-hvide, men det er håndkoloreret. Jeg har originalbilledet. Og
det skulle være taget som et reklamebillede, eller sådan, hvad man kan sige, fra BMW på det tidspunkt. Men det er helt typisk en eksportbil, den her, den har kørt med dengang. Og det er ham, du har ladet dig inspirere i? Det kan man sige jo, ikke også, fordi at, han tog sig altid meget kærlig af mig, og jeg var meget med min bedstefar og så min onkel senere også i mange år der, hvor jeg var dreng. Der er jo mange andre billeder. Jeg har jo en utrolig stor samling af billeder, og jeg har jo fået mange billeder til låns af chauffører og vognmænd, som har været så venlige og lade mig låne dem til en kopi. Så mange af mine billeder, det er kopi, men jeg tager jo også selv en del billeder, og jeg har rigtig mange. Og jeg har også en del billeder af firmaer, som ikke eksisterer mere. Altså nu, lige den map, jeg har her, det er jo billeder fra IC Andersen. Det eksisterer jo stadigvæk. Det er et gammelt firma i Esbjerg. Det har eksisteret i over 100 år, men den anden map, jeg havde før med H.M. Lauritsen, det eksisterer ikke mere i Esbjerg. Men også en anden ting, jeg synes, der var spændende dengang, da vi var drenge, det var jo, der var mange vognmandsforretninger, der havde hestevogne, ikke? Altså, IC Andersen havde hestevogne, og Hans Pedersen havde hestevogne, og vognmand Blak havde hestevogne. Og mange af dem, de kørte jo med is ned fra isværket ud til fiskekutterne, som havde det med ud til at køle fisken ned med. Her ser vi et billede fra isværket, hvor der er en hestevogn, der har fået is på. Og allerede dengang med hestevognen, der havde man tipvognen. Ja, det lyder mærkeligt, men det havde man faktisk. Jeg tror endda, jeg har et billede af det, hvor man ser, at de tipper det af. Jeg skal lige prøve at bladre, om ikke jeg kan finde det her. Jo, lige her har det. Det er måske lidt mørkt at se, men det er ret så tydeligt. Her ser man, hvordan han begynder at tippe. Og over i baggrunden, der har vi isværket. Og her har vi stedet, hvor isen blev hentet over. Så det her, det er ud fra første bro og første bassin. Og der ligger så en fiskekutter dernede, som skal have knust is med ud til at køle fisken ind, når de er på fiskeri. Og så tipper de det ned. Her ser man, hvordan isen den kommer fra ladet lige ned på fiskekutterens dæk. Og det var jo en tiplade med håndkraft. Der sad en tandkrans, man kan se, den går der. Og så dernede, der sad en lille tandhjul, og så blev den med håndsving tippet op, sådan så isen selv kunne rende af. For det havde man allerede i tipvognen dengang. Jeg synes, det er utrolig smart, at man kunne lave det med en hestevogn dengang allerede. For ellers så var mig, det var jo håndkraft med en skovl eller sådan noget. Men hestevognen var jo meget brugt i 50'erne også. Jeg tror, den der helt op til jamen, den sidste vognmand i Esbjerg, de havde nok heste helt op til midten af, eller i hvert fald førsten af 60'erne, tror jeg, 1960'erne eller sådan noget der, tror jeg, da de kørte med hestevogn i Esbjerg. Lastbilen, den har jo afløst hestevognen, ikke også? Det er jo det, der er sket. Og lastbilerne, de har jo også undergået en utrolig stor udvikling. For dengang, der var det jo mange små lastbiler og sådan en halvstor varevogn, som leverede varerne rundt omkring i byen, ikke? Altså, der var jo mange buscentraler dengang, fordi at det knev jo med, at man kunne holde varerne kolde længere. Det var jo før, man sådan rigtig havde køleskab rundt omkring i hjemmene og dybfryser. Der købte man jo dagligvarerne frisk hver dag, fordi at det var jo slagteren og fiskehandleren og sådan noget, der kunne holde varerne kolde. Det kunne man jo ikke rigtig derhjemme. Jeg kan huske derhjemme, der havde vi et brødskab, og så havde vi ellers en isskab, hvor vi hentede is ned på havnen hver dag. Og på det tidspunkt, der havde vi sommerhus ude på Trekanten, der hvor Fiskerimuseet er i dag. Der havde vi også sådan en isskab dernede. Der hentede vi is, knust is ned på havnen. Ellers så kom mælkemanden med en stang is, så kunne vi få en stang is ved mælkemanden, og så brugte vi det til at køle maden ned med hjemme. Ellers så havde man jo ikke elektrisk køleskab dengang. Og noget af det, der var allerbedst, hvis man kunne få, det var, når de havde været på havnen og læst flæsk af til England. Så det tør is, der var i overskud der, det lå pakket ind i bølgepap. Det blev bare smidt ud.
Det samlede vi op i en spand og tog med hjem. Så brugte vi det i køleskabet til at holde maden kold med. Og det var altså bare utroligt, så hårdt det kan fryse en ting. Sådan noget som mælkeflasker dengang, det var jo mælkeflasker med glasflasker med paplåg, eller også så var der sådan sølvpapirslåg på. Og hvis det stod inde i køleskabet, og der var tør is derinde, det var jo før det blev homogeniseret. Der skilte mælken og fløden sig af. Fløden stod for oven op i toppen af flasken, og hvis det frøs med hjælp af tør is, så stod det sådan et stykke op over. Så løftede det proppen af mælkeflasken, så stod det der og var helt frosset, indtil man kom. Det ser man jo ikke i dag, for nu er det jo homogeniseret, det hele det er jo ens, så det er jo ingen udskillelse af fløden og mælken der er jo mere. Jo. Men du har måske også et billede af en lastbil med mælkeflasker på. Ja. Det har jeg faktisk. Skal jeg se, om jeg kan finde det. Og hvad map det nu lige er i, det kan jeg ikke huske. Jo, det kommer her. Skal jeg lige lukke op. Vi et billede af Esbjerg Mælkeforsyning, hed det. Og det lå nede i Kongensgade 9 i Esbjerg. Det er jo helt nede ved Englandsgade dernede omkring. Østergade og Englandsgade nede i Kongensgade, der lå dernede. Det her, det er kørt ud til forretninger, men de har jo også hestevogn, der kørte ud med mælk. De kørte jo rundt i alle kvarterer i Esbjerg, hvor man så satte de tomme mælkeflasker ud, og så satte man sæd i, hvad man skulle have, 2 søde og en kernemælk. Så stod det jo næste dag, eller når man kom hjem fra arbejde, så havde mælkemanden jo været der. Så rendte han selv op i opgangen og satte det, og så betalte man sådan en gang imellem, når man så ham, og så var det fint. Og det var jo sådan i rammer med klare mælkeflasker. Senere hen, så blev det jo til brune mælkeflasker, og ja, så senere igen, så gik det over i pap. Så fik man trekantede mælkeflasker i pap. Og så gik det over til at blive firkantet, som vi har i dag. Men hvad er det for en lastbil? Den, der er her, det er en Chevrolet lastbil. Den her er en Chevrolet 4403. Var de meget udbredte? Ja, på det tidspunkt var de faktisk. Der var mange, der havde den. Jeg kan huske, hvor man Larsen, P. Larsen, oppe i Grumpernskade, han havde også en par stykker. Men når man så ser på med lastbiler i dag, hvordan at mælk dengang var der, og så jamen, her er et billede senere hen, hvor at mælken den blev kørt til København i tankbiler. Den kan jeg huske, den kørte hver dag over til København med mælk. Jeg tror også, der er et andet billede. Ja, herom er der et billede af en distributionsbil ud til forretningerne. Det er en Bedford. En K-model. Og så op til i dag, hvordan mælkemanden ser ud i dag. Der er jo sket en utrolig stor udvikling. Og man kan jo så sige, det her det er jo fersk mælk. Men der er jo også andre produkter af mælk. Ikke? Altså, chokolademælk, det er jo også mælk. Jeg synes, det er et godt billede her af Kokos. Det er jo en fabriksbil, den her, hvor den kører med deres egen produkter, ikke også? Og så skal man jo bruge de store flader til at lave lidt reklame for sig selv. Det er jo naturligt nok. Jo. Sådan er det jo. Altså nu så vi med konsummælk derom, og her så kakaomælk. Vi har jo også andre ting, der bliver lavet ud af mælk og fløde. Det er for eksempel sådan noget som Premiere. De har jo også været et stort gammelt firma her i Esbjerg, var det engang. Jeg tror, det her det er for T. Og den der, det kan jeg altså ikke, jeg kan ikke sådan lige se, om det er. Det er højst sandsynligt en engelsk lastbil. Der er mange sjove billeder også. Her har vi for eksempel en Ford T, som holder nede foran Premiere i dengang.
og det er en treaksel lastbil. Allerede på det tidspunkt havde man en treaksel lastbil. Jeg synes simpelthen, det er utroligt, at man havde det. Det var systemet, det Long Farm system, det der. Det er endda et dansk udviklet system, det der. Men jeg synes, det er utroligt, at man allerede på det tidspunkt havde treaksel lastbil. Det må nok sige, det imponerer mig dengang. Når man tænker på det her, det måske er i 20'erne, 1920'erne eller et eller andet. Ikke? Også det er jo utroligt gammelt billede. Jo. Men sådan noget som is, det er jo... Det har jo været utroligt stort distributionsnet til det rundt omkring. Fordi at man havde jo ikke mulighed for at holde det rigtig koldt dengang. Det var jo med tør is dengang. Der havde man jo ikke elektrisk køleskab eller noget. Og man ser her en eksportbil allerede dengang. Altså det har jo nok været andre forhold. Det har jo nok været... Dengang var det jo en stor bil, ikke også? Men sammenlignet med... Men det, vi har i dag, så er det der jo ikke anden... Jamen, altså, jeg ved ikke, hvor meget sådan en, den kunne læse måske en 3-4 tons eller sådan noget, ikke også? Det er jo ingenting i dag, når man tænker på, at vi er over 30 tons i dag, ikke også? Det er jo ingenting så sammenlignet med det. Men der har jo været et behov for at købe det, og så var det var jo en stor bil dengang, så man kunne ikke tage mere med, jo. Men sådan er udviklingen jo, det går jo stærkt. Nu ser vi her en nyere bil, det er en Ford. Det var, de kørte jo i mange år rundt og leveret rundt omkring til ishusen og sådan noget af det her. NF og Premier Is. Jeg synes, det er utroligt spændende at så se den store udvikling, der er inden for branchen, fordi at... Vi har jo kørt eksport i mange år, ikke også, men hvor simpelt det var dengang i forhold til i dag. Der var jo ingen komfort i den, vel? Altså det er jo slet ikke sammenlignet med i dag, vel? Altså når man tænker på, hvad vi har i dag i moderne lastbiler, hvor der både er fjernsyn og kaffemaskine og GPS og... Jamen, der er jo ikke den ting, der ikke er i en lastbil. Det var jo noget, der slet ikke fandtes dengang, vel? Sovekabinen, det var der jo heller ikke noget af. Det var jo bare hen over sæderne, de kunne ligge og sove med en tæppeovers eller en dyne. Det var jo det, der var dengang. Ikke? Varmeapparater er der heller ikke noget af. I dag er der jo ikke en lastbil, som kører eksport, der ikke har oliefyr i. Sådan er det jo bare. Men det er jo også en del af udviklingen, kan man sige. For dengang, der var det utrolig hårdt at være chauffør. Der var jo ingenting til at hjælpe dem. Altså hvis de fik problemer eller noget, de kunne jo ikke bare lige ringe til en eller anden og komme og hjælpe dem eller noget. Det kunne man jo ikke. Der måtte man jo hjælpe sig selv. Eller også så kom der en anden lastbil forbi, som stoppede op og hjalp en. For ellers så var der jo ikke andre muligheder. Det er utroligt spændende at snakke med gamle chauffører, fordi at de har trods alt oplevet det. Og mange af dem har jeg jo lånt billederne af til en kopi. Og det er jeg utrolig glad ved. Og på et tidspunkt, så er de her jo ikke mere, vel, og de kan ikke fortælle historien. Jeg synes, det er utrolig spændende at få den historie bevaret. Fordi ellers så kan vi slet ikke sætte os ind i, hvordan det har været dengang. Ved du, hvor mange billeder du har? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg har så mange, så jeg har ikke tal på dem, men... Jeg tror ikke 1000 det kan gøre, det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg har mere end 1000 billeder. Og det er kun Esbjerg-billeder, vi snakker om lastbiler fra Esbjerg. Det skal gemmes sådan noget, fordi at hvis det bliver smidt ud, jamen, så er historien væk. Så er det tabt. Det kan ikke genskabes, hvis det er væk. Og derfor er det utrolig vigtigt, at man får det bevaret, det er helt sikkert. Men der er jo også sådan noget som gemsen, for eksempel. Og det var jo en stor vognmandsforretning her i Esbjerg også. Min bedstefar, han kørte dernede også. Det er før min tid, men jeg har fået det fortalt, han har kørt dernede. Og jeg har faktisk også billede af biler, han har kørt med dernede. Jeg synes, det er sjovt.
Jeg har et logo, de havde dengang. Det er sådan et... Det var Axel Mortensen, der havde gemsen. Og det er jo... Mortensen-familien, som har med transport at gøre, jo. Det er så senere blevet solgt til IAT. De har navnet gemsen i dag. Men dengang, der var det jo Axel Mortensen, der havde det. Og det kom så senere til at hedde Tilmar. Det eksisterer heller ikke mere. Men jeg har et sjovt billede af min bedstefar. Den lastbil, han kørte med ved gemsen, det er en lastbil her med en sættevogn med anhænger. Jeg synes, det er et utroligt godt billede her. Og jeg har et billede, hvor han er med på. Og efter sigende, så... Det er den samme bil, der er på de to billeder. Og man kan se, at der er folk inde i anhængeren der. Der blev den brugt til persontransport. Og efter sigende, så skulle det være over på en Hotel Nordland i København. Hvor man så kørte folk hjem til Jylland deroverfra. Så sad de inde i kølekassen dengang. Og dengang var kølekasserne jo lavet af træ. Og så for at folk de kunne se og få luft og sådan noget, så savede man store udskæringer i kassen. Og det var jo den måde, de blev transporteret på dengang. Den går jo nok ikke i dag. Det tror jeg godt nok ikke. Men sådan var det dengang. Og jeg har et andet billede her af min bedstefar også. Det er måske lidt bedre, hvis jeg tager det ud af plastikken her, men jeg bedre kan se det. Der står han her til højre. Det er nok... Det er en MAN, han kører med det her. Det er altså gemsen navn, der står der. Det kan man ikke se, fordi køledøren er lukket op. Men jeg synes, det er et utroligt godt billede også. Det synes jeg. Jeg har så mange gode billeder. Og den tid er jeg også. Her er et andet billede fra gemsen også. Er det nede ved premiereis? Det er foran premiereis, ja. Det billede, jeg tager, det kan jeg genkende på det der bygning der. Hvorfor har der altid været parkering af lastbiler foran premiereis? Jamen, det i gamle tid har det jo... Der har det jo været en stor parkeringsplads. Og jeg har et billede fra IC Andersen, for eksempel, hvor at... den er udgivet som et postkort, hvor der er et billede, der er taget foran på parkeringspladsen med deres en af deres lastbiler. Det var en eksportbil. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde det hurtigt her, hvor den er taget. Det her er det. Der ser man tydeligt, hvor stor parkeringspladsen var dengang. Og der holder en kølebil fra IC Andersen foran. Og det er den gamle auktionshal. Det er ikke den, der er der i dag, men det var den, der var der før. Og der ser man tydeligt, hvor stor parkeringspladsen var dengang. Og den blev brugt til lastbilparkering, fordi der var mange store lastbiler i Esbjerg, som kørte eksport dengang. Det brugte mig den plads til at holde på. Det er et postkort, der er lavet i tidens morgen. Jeg synes, det er et godt billede. Dengang var IC Andersen med i IAT. Man kan tydeligt se logo IAT, det står på siden af bilen. Hvad er IAT? IAT, det er jo en forkortelse af tre ord, international autotransport. Og i dag er det jo et firma, der har det, men dengang var det jo en sammenslutning af forskellige vognmandsfirmaer, som havde lavet en kørselsfordeling, hvor det var
hvor man fik tur og kunne køre med det, der var at køre med dengang. I gamle dage, der brugte man sådan et trekantet skilt. Det var gult. Og den sad op på taget af bilen, og den kunne vippe. Og den signalerede, at hvis den var slået op, så kunne man se, at der kom en lastbil, en stor bil med anhænger. Det var tegn på, at man havde anhænger med. Og om natten eller i lygtetændingstiden, så skulle der være lys i den. Og hvis man kørte solo, altså forvognen alene, så skulle den være slået ned, sådan, så man ikke var i tvivl om, at der kom en stor lastbil med anhænger. Der er et billede her. Jeg ved ikke, om det er så tydeligt, men man kan tydeligt se det her i hvert fald, at der er en trekant deroppe. Jeg har også andre billeder. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan finde nogle andre. Hvad er det for noget sjovt noget der? Den, du sidder med der? Ja, det er jo sådan lidt sjove billeder, kan man sige. Men det er faktisk I.C. Andersens lastbil, der holder her. Og det er jern, de henter for jernbane, eller ved jernbanevognen. Og så blev det læsset over på lastbilen. Og lastbilen, den havde så en anhænger. Og efter den anhænger, der havde den en hestevogn faktisk. Og det er jo, det er langjern. Jeg tror lige, jeg vil prøve at tage billedet ud her, så man måske lidt tydeligere kan se, hvor primitiv en transport det foregik dengang. Det her, det er rundkørslen, hvor man ser tydeligt forvognen og anhængeren og hestevognen. Det er jo det, man kalder for en lang transport i dag, når man tænker på, hvordan det foregår i dag. Ikke? Også der har man jo udtræksblokvognen og anhænger og hvad man ellers skal bruge til lang transport. Men det havde man jo ikke dengang. Så måtte man jo bruge det, man havde. Så har man jo lavet sådan en drejeskamme midt på, sådan så at det kunne give sig, når man drejede. Men prøv at se, hvor simpelt og primitivt det er. Og når man tænker på, hvor besværligt det var dengang. Altså i dag, der ville sådan noget jo blive læsset enten med en kran eller med en truk, en gaffeltruk eller et eller andet, ikke også? Men når man så ser her på billedet, hvor de er ved at læse det over på bilen, fra jernbanevognen over på bilen, så er det jo tydeligt at se, at det er håndkraft, der foregår med. Der er jo ikke en eneste stykke hjælpemiddel til noget som helst. Så det har jo været et enormt stort arbejde dengang. Kan jeg vide, hvad man skal bruge sådan noget langt jern til? Jamen, efter hvad jeg har fået at vide, så er det jern ud til den nye bro, de bygger ude ved Tapagebro. Og jeg har nogle andre billeder her også, hvor man ser, eller et billede her i hvert fald, hvor de kommer med materialer til at bygge den nye bro med. Man ser tydeligt Vardeå, den går over der. Og det gamle færge, der går over der. Og man ser tydeligt, hvor primitivt det hele er. Der er ingen hjælpemidler overhovedet. Alt foregår med håndkraft, af- og pålæsning. Store kampesten eller hvad, granit og hvad det ellers er. Det er håndkraft det hele, som ville jo slet ikke foregå i dag. Men det var jo det, man havde dengang. Ikke? Jeg synes, det er spændende at se sådan en udvikling, der har været i. Dengang var dækkene jo heller ikke så gode, som de er i dag. Man ser tydeligt her, hvordan reservehjulet er blevet lagt oven på ladet, for at de kan have den med, hvis nu det skulle eksplodere en dæk. Det er jo, jamen jeg synes, det er så sigende, det her billede, så det fortæller alt. Det gør det bare. Sådan er der mange sjove ting. Nu sidder jeg her med en map fra I.C. Andersen. Og allerede dengang var der jo også store transporter til.
man ser tydeligt her, en forvogn med en anhænger med en kæmpe stor beholder, en stor tank, der er delt over på to. Sådan ville en transport jo heller ikke foregå i dag. Det ville det bare ikke. Men det var den måde, man kunne gøre det på dengang. Vi snakker meget om i dag, at vi skal til at køre med to anhængere. Det har man gjort før i dag. Her ser vi tydeligt en IC Andersen-bil, som dengang var med i IAT. Her kører han med to anhængere. Og som jeg fortalte tidligere, så havde man jo ikke så stor maskinkraft på bilerne, at man kunne køre op i de lange bakker. Dengang var der jo ingen motorveje og sådan noget. Så spændte man den bagerste anhænger fra, og så kørte man op og satte den midterste. Så kørte man ned og hentede den, der stod inde for bakken. Så kørte man op og koblede dem sammen igen, og så kørte man ellers videre. Det var jo et enormt stort arbejde at gøre sådan noget dengang. Men når man så ser for eksempel et billede som den her, hvor simpel en motor det er, sammenlignet med det, der foregår i dag. Det her, det er en triangel. Det er en dansk bygget lastbil. Der er jo ingen elektronik på dem her overhovedet, sådan, som er sammenlignet med det, vi har i dag. Og hvorfor jeg kan sige, det er en triangel, det er herude på pejlestangen, der sidder trekantet mærke. Det brugte triangel som varemærke dengang. Og triangel, hvad er det for et firma? Ja, det var jo en dansk... Det var et dansk firma, der lå i Odense. Og de lavede biler dengang, lastbiler. Det var, så vidt jeg husker, så var det tre firmaer, der blev slået sammen. Jeg mener, den ene, den her Anglo-Dan, og der var tre firmaer, der blev slået sammen til triangel. Derfor lavede man det som en trekant. Det var tre firmaer, der blev slået sammen. Jeg har dokumentation for det inden en anden sted, men jeg har det ikke lige her. Men det er tre firmaer, der blev slået sammen, og så laver man dieselmotor og lastbiler. Dansk lastbil, det var et stort, stort mærke engang her i Danmark, men det eksisterer heller ikke mere nu. Men hvis vi går lidt tilbage i tiden, så er der jo mange eksportvognens forretninger i Esbjerg dengang. Og her er et billede af nogen, der er forsamlet. Klar til at køre næsten. Dem, der er på billedet her, det er fiskekasser, de har på. Det er fisk, der skal langt væk. Det kunne være til Berlin eller andre steder, hvor de har kørt hen. Det har taget lang tid. Det har det. Men når man tænker på, hvordan det var dengang, ikke? Det var jo bare med is og sådan en præsending over. Her ser man et billede, et godt billede, synes jeg, af en eksportvogn, hvor der er fiskekasser på, og så er der is, og så er der præsending over. Det var jo det, man brugte meget dengang. Og man ser tydeligt, at på døren er der en stor firkant. Det er tilladelsen til at køre ud af landet. Og det er en IC Andersen-bil, det ser man tydeligt, det står op ovenover. Prøv at se, der er ingen førerhus, der er ingen komfort overhovedet. Og det har man kørt meget langt med dengang. Hvis man går lidt længere tilbage, under krigen har det jo nok været et stort problem jo. Det er også en IC Andersen-bil, det er med en gengasgenerator på, så det er jo noget, man brugte under krigen til at bruge som drivmiddel. Det havde man jo ikke mange muligheder for at købe diesel og benzin dengang. Jo. Et andet sjovt billede.
Det er en Chevrolet lastbil med en anhænger bagefter. Man tror, det er sådan en moderne til langtransport. Det er det ikke. Det er en forvogn og en anhænger, der er koblet sammen. Og der ovenpå, der har man træstammer. Nogle lange træstammer. Og så vil man sige, hvad skal man bruge dem til? Ja, de er faktisk brugt til pilotering af undergrunden ind under Vestkraft. Det, der er rykket ned i dag. Men under det, der har de været brugt til at gøre det stabilt derinde ind under. Det er også en sjov billede. Her kommer et billede af en Chevrolet. Og det er tomme fiskekasser. Det var jo trækasser dengang. I dag er det jo flamingokasser, men dengang var det jo trækasser. Det er jo store læsser, de kører med. Et andet billede også. Der ser man den samme bil. Det er en Chevrolet. Det er nok omkring. Modellen det er nok en 748 eller deromkring. Lige efter krigen. Hvor den har fået sat høje sider på, for at den kan have mere med. Det er nok tørv, den gør med der. Der er utrolig mange spændende billeder til. Det er et sjovt billede, som jeg har. Det her er en Triangel. En dansk bygget lastbil. Det er en I.C. Andersen-bil, den kører med nogle kabelruller. Og så ser man igen den trekant med advarsel om, at han kører med anhænger. Billedet har været genstand for noget utroligt sjovt. Den har været udsat for, at de troede, der var UFO'er med indblandet i den, fordi man ser en hvid lysstribe der. Og det har man undersøgt, og man har ikke kunne bekræfte eller afkræfte. Så det står stadigvæk åbent om det er en UFO, der ligger deroppe, og man har aldrig kunne bevise det. Men det har været genstand for meget. Der har været en vognmand, der hed Søren Hvid Pedersen her i Esbjerg, men i daglig tale blev han bare kaldt for Søren Hvid. Eller øgenavn måske. Men han var faktisk med i en dansk spillefilm, som hed Over alle grænser. Og det var med Helle Virkner og Holger Juul Hansen. Og den gik i biografen, og den er så kommet senere på bånd, så man kan selv se den derhjemme. Og det er jo meget sjovt, at det er en Esbjerg firma, der har været med i sådan noget. Jeg har her et blad fra Danske Vognmænd fra 1958, hvor Søren Hvid, han er på forsiden med tre af hans biler her. Han kørte Volvo, meget Volvo. Han havde også andre. Han havde både Mercedes og MAN. Ved jeg, han har haft, men han sværger mig til Volvo. Der er også sket en udvikling, kan man sige, i flyttebiler. Nu skal jeg lige se, om ikke jeg har det i den her map her. Det mener jeg, har et eller andet sted. Jo, den kommer der. Der er jo mange grene inden for den her branche her. Her har vi et utroligt godt billede, synes jeg. Det er et af flyttefirmaet Årsland her i Esbjerg. Og billedet, det har jeg fået af en chauffør,
Viggo Huste, han kørte op ved vognmand P. Larsen, dengang jeg fik billedet. Han havde kørt ved Årsland dengang. Men på det tidspunkt, jeg fik billedet af Viggo, det var, da han kørte som chauffør op ved P. Larsen op i Kronprinsensgade, der hvor Føtex ligger i dag. Der havde P. Larsen jo en vognmandsforretning op dengang. Men der har jeg fået af Viggo. Det her, det er jo nok før min tid, men det er jo en engelsk lastbil. Jeg tror, det var en Gaj eller AEC eller sådan noget. Jeg tror, det var en Gaj. Der var jo mange engelske lastbiler dengang. Man ser jo tydeligt den der gule trekant, for at han har anhænger med. Og det ligner jo sådan en helt Tivoli-vogn jo næsten. Men når man ser sådan et billede som den her, og så ser, hvordan det ser ud i dag, så kan man slet ikke forstå, at det skulle være nødvendigt at have sådan nogen her. Men der har nok været mange folk med til at flytte, og så er de jo kunne sove derinde i, vil jeg tro. Jeg ved ikke, men jeg vil tro, de kunne sove derinde, når de var uden bys eller sådan noget. Det kunne jeg godt forestille mig. Men når man ser, hvordan en flyttebil ser ud i dag, for eksempel, ikke? Jamen, så er det jo, det er jo en himmelvid forskel på det. Og skraldebiler er der vel også noget, der hedder? Ja, det er der jo. Altså, det er jo bare ikke på den måde, som det er i dag. Jeg husker, i min drengetid, der havde vi jo en par vognmænd her i Esbjerg, der kørte renovationen. Vi havde en vognmand, Brun. Han kørte med nogle franske lastbiler, nogle der hed Hotkiss. Og det var jo sådan nogle zinkspallen, man havde dengang. Det var jo før plastikken den sådan rigtig vandt indpas. Nu skal jeg prøve at se, om jeg har et billede af vognmand Brun. Her kommer den. Her ser man tydeligt, hvordan lastbilen er opbygget. Det var en åben lastbil, hvor der var lavet et rammestativ, kan man sige, hvor skraldespanden, de stod op i to lag, og det var utrolig hårdt for de chauffører og medhjælpere, der var med til at håndtere de skraldespanden, fordi at zinkspanden i sig selv var tunge, men når de så var fyldt op med skrald og så skulle op på i to i højden, så var de altså bare tunge deroppe, det var de. Det er helt sikkert, og det var jo et slid uden lige, fordi dengang havde man jo mange steder, hvor man skulle ind og hente dem inde bagved, inde i baggården. Eksempel hvis man tog Havnegade, det her i Villemosgade, der inde bagved, der var jo mange inde bagved, eller i Strandbygade, hvor vi havde Rugbrødsbageri dengang. Der skulle man ned igennem kælderen, og op i gården og hente skraldespanden, og så bære skraldespanden ned igennem kælderen, og op på gaden ud til lastbilen. Det var simpelthen tungt slid for de mennesker, der var dernede. Så jeg havde sådan nogle vogne, de lige kunne køre den på, men det var ikke nemt at køre op og ned ad trapper med sådan noget. Jo. Det var et hårdt arbejde for dem, der havde med det at gøre. Det er helt sikkert. De chauffører og vognmænd, der kørte eksportkørsel, de, som mor siger, så er de er jo tit hjemmefra i lang tid, og så lever man jo i sådan en bil jo. Og man skal også både spise og sove i sådan en, så jeg har et godt billede her, hvis jeg lige kan finde det. Her kommer jeg. Den tager jeg ud. Jeg synes, det er simpelthen så godt et billede. Prøv at se her. Vanddunken i den ene side, og Madame Blå i den anden, og en gryde til at koge vand i, så man kan lave kaffe. Tilmer, de boede jo nede i rundkørslen nede ved Strandby Plads. I dag der ligger brugsforeningen dernede, der hvor brugsen er, hvor tankstationen er dernede. Der lå de inde bagved der. Der kunne man køre igennem om fra Nyhavnsgade og så om til den anden gade deromme. Det var lidt trange forhold, men de boede selv op ovenover garagerne. De havde garage inde i bygningen, så boede de ovenover. Boligen var ovenpå. Og jeg har en par billeder her, som måske sådan vil vise lidt,
for nogle biler, man kørte med dengang. Den første hop, det er en Austin, og den nederste, det er en Leyland. Til mig. De havde jo ruter til Aarhus og til Odense og til Svendborg. Som jeg husker det i hvert fald. Men de havde mange biler. De kørte også med en del triangler på et tidspunkt. Her har det været lejlende. Det her billede, det er nede fra rundkørslen, hvor man ser det op fra deres garage faktisk. Så ser man Gammel Vardevej ud her. Det må være Bækgård, der hedder. Og herover har vi Strandbio. Og på pladsen her ligger Brugsen så i dag. Her er et andet billede, hvor deres anhængere de står klar. Det kunne jo også gå galt nogle gange, hvor de væltede. Hvad ser vi her? Der har der været en hel del store vogne, men også i Esbjerg. En af dem, det var Roland Munk for eksempel. Det er jo et stort kendt firma. Her er et billede for eksempel af en. Det er fra 1980, tror jeg. Skal vi prøve at se her? Ja, i 1980. Den fiskekutter, der hed Hellas, der kom ud til Fiskerimuseet. Der stod de for transporten derud til. Og de er ved at bakke den ind på Fiskerimuseets grund. Her er et andet sjovt billede. Man ser en af hans første biler. Han sidder selv der, Roland. Man ser, det står Roland på kofangeren. Han havde også Mercedes og en overgang, hvor han kørte med to forakser, man ser her. Et firma, jeg selv kører for, det hedder Lehmann, og jeg startede med at købe den her gamle brugt Volvo der. Den fik jeg så hurtigt skiftet ud til sådan en Ford Cargo, 1617 hed den. Det var en behagelig bil at køre i. Det var en Cummins V8 dieselmotor i sådan en lille bil. Det lyder utroligt, men det var der faktisk. Men da jeg har haft den nogle år, så fik jeg en MAN 1732 fra ny her også. Så har jeg taget et billede hernede. Jeg synes, det er så godt. Der er Englandsbåden på vej ind, og det er Fanø, man ser over på baggrunden. Det har du selv taget? Ja, det har jeg selv taget. Det var en sommerdag, hvor det var bare så flot vejr. Og så kørte jeg ud der bag ved roklubben, helt ud fra roklubben og ud til højre. Der var sådan en mole, der gik ud derude på de første container, de var derude. Så kunne jeg holde der og kigge ud over vandet, og så jeg den englandsbåd komme ind. Så var der en lygtepæl, jeg kunne kravle op i, sådan en gittermast, den kunne jeg kravle op i. Så sad jeg op i den, så tog jeg billedet her, da skibet kom forbi. Jeg synes simpelthen, det var så godt motiv, jeg kunne ikke lade være.